Det her billede, det måler 50x70 cm, altså nogenlunde almindelig format på et billede. Billedet, det er taget oppe på Aiguille des Médis i Chamonix i Frankrig. Og Aiguille des Médis, det er en bjergtind i Mont Blanc-museet i de franske alper. Der er altså en højde på 3.842 meter over havet, altså lige under 4 km. Billedet viser nogle alpinister, der gør sig klar til at måske gå ned af Mer de Glace. Nogle går måske hele vejen ned til Chamonix, eller andre de skal måske bestige Mont Blanc. Materialet, det er det, man kalder dibon, altså det er en meget tynd sandwich konstruktion, og bagpå så sidder der selvfølgelig nogle muligheder for at hænge billedet op. Alle mine billeder, de er nummereret, og jeg sælger kun eller maks 50 billeder af hver. Prisen på det her billede, det er 2.850 kroner, normalt 3.800, så det er altså 950 kroner, du sparer på det her. Jeg bringer det selvfølgelig ud i hele Storkøbenhavn gratis. Det her tilbud, det gælder indtil den 31. marts 2020.